Det er bare klamt at kalde det ringledning. Ja. Ja. Det lyder som analsex, ikke? Lov, så. Hvad er det nu, orale anal? Hvilken ender hvad? What? Oral og anal. Hun ved ikke, hvad enden hvad er. Oral og anal ved jeg er hver sin ende. Jeg har bare nogle gange lidt problemer med at huske, hvilken ende der er. Hvilken ende? Det er nok noget af det første, man skal lære, hvis man er ved at uddanne sig til sygeplejerske. Tak for jokeoplæg. Skal vi bare starte uret med det samme? Det lyder desværre som min tandlæge. Jeg kommer til at have mareridt i nat, hvor jeg ligger lam i en hospitalseng, og sugar står skiftevis og stiger på mig og termometer. Okay, oral er der, hvor du stikker tandbørsten ind. Anal er der, hvor du stikker tandbørsten ind, hvis du er en modbydelig indbrudstyv. Sugar har en anal-B-tandbørste. Hvis du ikke kan dufte frem til forskellen, kan jeg anbefale Tic Tac. Det er sådan en lille stikpille, der får dine prutter til at dufte mint. Men hun bliver god sygeplejerske, helt sikkert. Så jeg undersøgte hans prostata, og den var fin, men han kastede meget op, synes jeg. Så skabte han så også en del, der børstede hans tænder. Kære knaldperle, gider du ikke nok gøre alle fremtidige patienter en tjeneste, og højt og rytmisk sige, hvilken ende du er i gang med? Anal, anal, anal. Det bliver nemt for knaldperlen at tale sig ud af utroskab, men der. Jamen, du har været sammen med en anden. Ja, men kun vaginal jo. Det er foretid.